danske romcoms, romantiske komedier, de dukker op en gang imellem. Mm. Og nu er der kommet en ny, ja, der hedder Tag min hånd. Yep. Med Mille Dinesen i hovedrollen, ja, og instrueret af Lars Kaalund. Ja, vi har en debutant i huset. Jamen, hvis vi lige skal vende, Lars Kaalund er jo en lidt sjov historie, måske fordi, at han har lavet rigtig meget instrueret teater, mm, og han har instrueret ret mange serier efterhånden, og blandt andet Rita rigtig meget, hvor han jo så har samarbejdet med Mille, ja, Dinesen. Næsten 10 år, ikke? Altså, så har han også, jeg kan ikke huske, hvor mange år, det var også noget 10-15 år, han var direktør ude på Østre Gasværk, tror jeg. Ja, så, eller på Dante har han været, ikke? Ja, også Dante, og så, eller Mungo Park. Så og så har han været skuespiller, og i sådan lidt, for nogle år siden, han har blandt andet ham, der siger et meget tørre bemærkning, at hvis I var nogle ludobrikker, ja, ville I så være slået hjem nu, der er, i den eneste ene. Ja, men det, og italiensk for begyndere var han også. Han havde lige sådan et par roller der, der gjorde ham fuldstændig ikonisk, og som gjorde, altså alle mennesker lige pludselig vidste, hvem han var. Men han har altså gået en anden vej, og det er meget lang tid siden, han har spillet skuespil. Og nu kommer han altså med sin første rigtige spillefilm. Ja. Men inden vi skal snakke om den, skal vi huske at sige, at vi er sponsoreret af Ønskeskyen. Ønskeskyen.dk, hvor man kan lave ønskelister og, til, hvis man har fødselsdag eller til noget som helst andet. Det er meget rart lige at kunne holde styr på det, når man nu ligesom får en idé, falder over et eller andet, man må godt kunne tænke sig, så man tænker, ah, det der, det er et godt gaveønske. Så husk at gå ind på Ønskeskyen og lave en ønskeliste derinde. Yes. Historien i Tag min hånd, hvis vi lige skal riste den op. Vi har hovedpersonen Maja. Sådan var hun midt 40'erne, er læge, og har egentlig et dejligt liv. Hun har manden Klaas, som godt nok rejser meget på forretningsrejse. Ja. Spiller Ulrik Thomsen. Hun har en teenage søn Magnus, du ved, som er meget teenage-agtig. Og man er egentlig sådan ganske godt tilfreds. De har en dejlig villa. Og hun har et liv, som hun synes er virkelig kedeligt, men hun kan godt lide det. Ja. Altså, det er sådan lidt det. Det er, ja, meget satte, ja, denne her familie. Og måske meget genkendeligt, ikke? Jo, for jeg tror, der er enormt mange, der kommer til at tænke, yes, we know that. Kender den følelse. Og så sker eksplosionen selvfølgelig, at Klaas, han en dag, ud af det blå, nærmest for hende i hvert fald, siger, at han vil skilles. Ja, det skal gå meget stærkt. Ja. Og det er jo så, fordi han har fundet en anden. Det er også en klassiker. Der er så mange. Vi kan lige så godt tage den, ikke? Fordi det er virkelig en klassisk historie til at begynde med i hvert fald. Der er en masse sådan, okay, hun får reddet fundamentet for sit liv væk under sig, og hvad sker der så? Så skulle hun ligesom finde sig selv i den der skilsmisse, ja, efter skilsmissen. Og så langt, så kliché et eller andet sted. Fordi det er ikke første gang, vi ligesom har set den historie udfolde sig. Men der er alligevel noget her, når den ligesom får lov at komme i gang, den her historie, så synes jeg, der er noget ved den, som berettiger, at den skal fortælles. Altså, vi kan jo godt, fordi det er jo en del af historien, efter den der skilsmisse, hvor hun synes, det er svært, det der med lige pludselig have et delebarn, og så, ja, pludselig have meget alenetid. Det er jo meget altså kendt skilsmissefænomen, det her. Jeg har selv været der. At man ligesom skal vende sig til det her nye liv, og synes, det er måske svært også at skulle tænke på at komme ud på datingmarkedet igen. Og en aften i byen, så møder hun den her meget yngre mand, Andreas. Og begynder at knalde lidt rundt med ham og sådan noget. Men og det er der, den begynder at blive interessant. Er det der for dig? Det er der begyndte den for mig at blive. Ikke så meget det der med, ja, selvfølgelig skal hun ud og knalde lidt rundt og sådan noget, fordi hun skal ud og baske med vingerne og finde sig selv i det der, nu bare datingmarkedet i det hele taget, hvordan man finder en ny kæreste, og skal hun det overhovedet? Altså, men da de ligesom kommer forbi, og hun for alvor begynder at stille spørgsmål ved sin egen identitet, og prøver at tage ansvar for sin egen identitet, fordi hun har ladet sig forme af sit liv på en eller anden måde i så mange år, har været kæreste med Klaas, siden de var unge, altså de har jo været sammen i, jeg ved ikke hvor mange, 20 år eller sådan noget, og pludselig så skal hun til at rent faktisk tage ansvar for sig selv. Det er der, jeg synes, den begynder at blive interessant. Derfor så synes jeg også, der er en lidt lang periode i starten af filmen, hvor det er sådan lidt efter bogen, altså, ja, så sker og det, og så sker det. Og den åbner op med nærmest en, hvad, 5-10 minutter lang, sådan voice-over-præsentation, montage, ja, hvor bare så, det, og det er bare kom sådan så noget, hvor det er tell it, not show it. Ja, ja. Altså, fuldstændig modsat af, hvad man egentlig sådan skal på film, hvor bare tænker, ej, det er simpelthen løgn, det er. Og altså, al ærerespekt til Lars Kaalund, det mener jeg virkelig, fordi, hvad skal vi tage, det sure eller det søde først? Vi tager det sure først. Man kan godt mærke, at Lars måske ikke er vant til at arbejde med filmmediet. Det giver sig gældende, gør sig gældende i det sådan lidt kedelige billedsprog. Filmsproget i det hele taget er super en til en.
Altså, der bliver ikke leget med noget her. Det, der så til gengæld bliver gjort plads til, er det, som Lars han er vant til at arbejde med, skuespillere og skuespillerpræstationer. Og der er det jo i høj grad selvfølgelig Mille Dinesen, der bærer filmen i rollen som Maja. Men jeg vil sige, Ulrik Thomsen spiller også en ret væsentlig rolle, selvom man ikke er lige så meget med som hende. Så det er sådan en film, der lige, jeg synes virkelig, den skulle lige løbe i gang, og den første halve time sad jeg og tænkte, åh gud, kom, ej, det kan ikke passe det her, vel, kom nu, ikke? I kan jo godt. Og det kan den også godt, synes jeg, når den kommer derhen. Hvad var din oplevelse med den? Du, som du siger, du havde måske lidt lettere ved at identificere dig med historien. Altså, der er masser, der er relaterbart. Jeg synes bare som film, der, den der startåbning der, ja, hvor man bare tænker bare, ej, kom nu i gang, ikke? Det er simpelthen løgn. Altså, jeg vil sige det sådan, der er jo ikke noget af den her film for mig, der er overhovedet har noget kant eller er farlig. Og det synes jeg er lidt af en skam. Men det, mit største problem egentlig med den her film er, jeg sad og tænkte rigtig meget over, den her film kunne lige så godt have været lavet for 20 år siden i 90'erne. Ja. Altså, der er intet, der taler, der sætter den op i et perspektiv til, at den skal foregå i dag. Alt, hvad der foregår i historien, alle relationerne, det kunne være taget for 20 år siden, og så kan man selvfølgelig diskutere. Det kan jo ligesom være grundlaget for at lave noget klassisk. Mm. Men jeg synes bare, at det bliver rigtig meget kliché, og det bliver meget af sådan noget, som vi har set rigtig meget af før. Og det er ikke, nu er det ikke, fordi jeg nødvendigvis selv står inden for spørgsmålet eller holdningen, men jeg sad og tænkte undervejs, at det her ikke netop en historie, der ikke er blevet fortalt nok. Altså en plus 40 kvindes historie fra hverdagslivet om at lige præcis skulle finde sig selv. Er det ikke lige præcis det, jo, der er blevet råbt og skrevet om, at der mangler? Ja, altså, vi så Birthe Neumann, det var så en lidt ældre segment af pensionist. Ikke man sige. så samme historie manden, der går lige pludselig, ja, og så videre. Hun skal finde sig selv efter skilsmissen. Så vi ser dem jo sådan lidt... Den skaldede frisør er jo også en Trine Dyrholm, der skal ud og finde sig selv, fordi manden er utro og sådan noget. Så altså, de er jo ikke sådan helt sjældenheder. Jeg synes bare, det er interessant, du ser, at historien bevæger sig hen, hvor hun skal tage mere ansvar. Det er også klart der, hvor man kan begynde at mærke filmen mere. Ja. Sådan havde jeg det også. Jeg synes bare ikke rigtigt, at den ligesom får skoven under den der karakterhistorie af, at Maja skal tage ansvar for sig selv. Jeg synes, den bliver lidt for meget på klichéernes holdeplads. Ja, men det, altså, men det kan man også, der er tilbage til filmsproget, med måden, som musikken hele tiden dikterer en til en, og meget klassisk, hvad det er, man skal synes og føle i de forskellige scener og sådan noget. Ja. Og meget yderfortalt i virkeligheden. Ja. Ikke? Altså. Men jeg vil nu stadigvæk sige, jeg havde altså, da den endelig kom i gang, vil jeg sige, kom over halvvejspunktet, den sidste halvdel af den her film, der var jeg altså med den på en måde, som overraskede mig. Og det var på grund af skuespillerne. Det er på grund af Mille Dinesen. Og at Mille Dinesen får lov til at spille den slags skuespil, som hun gør her, hvilket jeg ikke har set hende gøre så ofte. Hun plejer meget ofte at spille vildbasser. Her skal hun spille sådan en sat kvinde, der skal gå ud og prøve at finde noget. Og så synes jeg altså også, at Ulrik Thomsen, han nailer den der... Det der han er jo dum svin, ikke? Men han er jo ikke... Men jeg har svært ved at hade ham, fordi jeg kan godt et eller andet sted se, jeg kan godt forstå ham eller hans situation. Men jeg synes stadigvæk, han er en idiot, og han ikke burde gøre det, men han er et menneske. Og det vinder altså noget for mig ved den her film. Men Klaas har jo været sådan en, der har været altså, notorisk utro gennem årene. Det finder Maja jo ud af. Og altså, jeg har lidt svært ved at se Ulrik Thomsen i den her film, fordi han er lidt vindtør, ikke? Altså... Ja. At han skulle have været den der kvindeschamør, der bare har lagt gymnastiklærer, og hvad vil jeg, ned på stribe. Undskyld, Ulrik. Det står jeg ikke inden for. Jeg har lidt svært ved at se, altså måden han spiller på, det er ikke noget med Ulrik Thomsen at gøre, men måden han spiller Klaas på i den her film, har jeg lidt svært ved at se det der i Klaas' personlighed. Nå, nu har jeg ikke lyst til at snakke om 3F-formænd eller sådan noget, men der er jo masser af eksempler på mænd, der lever mange forskellige liv. Oh yeah. Anyway, lad os komme til nogle stjerner, inden det går galt. Jeg er glad. Jeg er jo nok enig på 3, men jeg skubber op på 4 på grund af skuespillet, fordi jeg synes, det var en fornøjelse at se det skuespil, og de skuespillere får lov at lave det, de gør her.
Ja, så ja, jeg kommer. På trods af alt muligt. Ja. Jeg lægger mig på 3. Ja. Fordi jeg synes faktisk, det her, det er, og det måske, det kan man selv vælge, om man synes, det er godt eller skidt at blive kaldt, men det her, det er en sød og hyggelig film, ja. På trods af, at det handler om en skilsmisse. Og så vil jeg gerne lige fremhæve 2 nye fjæser, vi ser her, nemlig ham, der spiller sønnen Magnus, der hedder Jasper. Kruse Svabo. Jasper Kruse Svabo. Godt fjæs, god levering, synes jeg. Som den her lidt tvære, men alligevel følsomme teenage-dreng, ja. Ikke? Og så den unge elsker, Andreas, spillede også en helt newcomer. Troels Kortegaard Ullerup. Præcis. Altså, altid dejligt med nye ansigter. Og så kom jeg til at tænke på, hvad hvis man havde taget hele nye ansigter, hele vejen rundt, så kunne man have måske have fået en... noget gnist. Ja, måske. Du mangler et eller andet. Ja. Anyway, hvis man er i samme situation som Maja i denne her film, så kommer man til at elske denne her film. Det er helt sikkert. Der er masser, man kan sådan relatere til, men det er sådan lidt en skuespillerfilm, og fint nok, som den er.